3, 2, 1, spawn! Så har jeg slagt en ansøgning til bilforhandlere, så må jeg se, om jeg også bliver bilforhandlere, så må jeg lige se, hvad jeg fuck, jeg røv søs døje! Holy fuck, det er kraft, det er med goddag, der er kommet. Ja, det er den berømte goddag. Hvem fuck har givet dig lov til at tage alt kost? Au, tal dog ordentligt. Godmorgen. Godmorgen. Ja, godmorgen. Hold en fed kæft. Så Beta. Godmorgen, goddag. Åh, shit, det er Beta! Ja, for helvede da. Nå, du har taget poser over hovedet, fordi du er Beta, gæld, ikke? Det er så dumt. Tak. Det kan være lidt sød en gang, men... Nå, vi får resten gift, du husker, Danne. Ja, det... Ja, tillykke, tillykke for helvede. Ja, vi har sagt tillykke. Ja, så du skal have 2 kroner. Den største gave, det var vel det, hvis I skyder Nana. Det er ikke sandt, Beta. Det er ikke den største gave, skyder kost Nana. Nå, for helvede, hvad så? Den største gave, du gav mig, det var det en møde om. Nå, det var klart. Hvordan kan være, du går med skudsæk vest? Det er ikke så farligt i køkken, Beta. Det er fordi, han er fan af Rasmus Paludan. Vi er ude at skyde mod nogle Diablo-svin og sådan noget, hva'? Åh, goddag, spil. Det er både Diablo 2 og 3. Ja, de skal nogle svanser herinde, dog. Hæ? Hvad er denne for mysteskabning? Daisy. Okay, svært at kende kost med tøj på. Hvorfor findes der sådan nogle folk her? Det skulle da goddag. Ja, jeg har hørt om ham, men ikke for noget godt. Fordi han ikke snakker særlig pænt til damer. Det skulle da, fordi jeg er gift med ham, mand. Slap lige af. Er I gift? Er det ikke godt? Hvor var min invitation? Sorry, Kellinger, not invited. Ja, det var så meget spontant, kan jeg fortælle dig. Goddag. Ja, hallo? Ja, mig og min ven, vi har noget at sige til dig. Om du har hørt sådan en halv sang, eller hvad det er. Rosa røde, violer blå. Goddag, klunker, de er små. Prøv at høre, goddag, ikke deltage i børne-MGP. Nej, men det gjorde vi, og vi vandt. Nej, det vil fandme også være pædofili. Bøllehat, børne, backstreet, bøsseboy. Det er fucking en solhat. Det er så, man ikke får sådan en helt solskoldet pande som dig, goddag. Prøv at, jeg har allerede taget nok skade, hvis du kan se det. Prøv at høre, I to er så store kællinger, og Daisy lever i skyggen af jer to. Hvad? Nå, du forstår ikke, joke. Okay, du er retarded. Jamen, jeg synes, jeg står i din skygge lige nu. Hvad er det for en slags halv BH, du har om skulder, min dreng? Det er sådan en til at holde kondomer, når jeg boller din mor. Nå, det var sjovt, var det? Jeg skulle nødt have en fejl som dig igen. Jeg synes også, det var virkelig sjovt. Det er Jardok med humor. Ved jeg, om goddag, han har været ude og springe i faldskærm. Jeg tror, du har behov for at vide, at min mor er transgender, så du er bold mandfolk, hva? Det er også dejligt. Så er det lidt strammere. Der skal ikke noget galt i at være homo. Jeg har talt. Er det ikke dig, der er gift med ham? Nej, folk må gerne være homo, de skal bare ikke komme i nærheden af mig. Ja, du skulle da selv føle sig. Du er ikke gift med en fucking kanøjser. Det tæller ikke. Kan goddag komme med? Nej, goddag, den går fandme ikke. Goddag vil også plukke nogle fucking Diablos. Jamen, så kom. Har vi skyvehåben til den sag? Nej, det skal du selvfølgelig selv skaffe. Goddag. Okay, goddag, låner jeg Beta. Ej. Hvor er de andre henne? Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen i byen. Jamen, hvad helvede? Hvordan du så skyde på? Ja, så må jeg jo vente, til de kommer i byen. Det lyder godt som kedelig leje. Jeg er jo krig mod det der svanser der. Hvad hedder din bande? Sinaloa-karteller. Det er røvsvært at sige. Sinaloa-karteller. Prøv at høre, dit boybande kommer ikke til at sælge plader, hvis ikke man kan sige navne. Nej, svin nu det, jeg blev stadig i stand for, du. Hvem er det, der koster at snakke? En anden lortung. Og goddag lige høre, hvem du er. Hvem jeg er? Prøv blot at tale højt, mit barn. Kan du høre mig? Ja, du er en rigtig fed møjunge. Godt, det må du undskylde. Professionel hækløb! Det er godt. Du har et lift, eller hvad? Nej tak, goddag, ikke skal med i vugst, du. Hvor er dine forældre henne, hår barn? Hvor de er henne? Ja, du fucking det, sagde jeg nok. Ja, det ved jeg sgu ikke lige. Åh nej, ikke se, du er forældreløs. Ej, det er jeg ikke. Altså, de vil godt kendes ved sådan en hårunge. Skal vi køre fucking race? Og vi skal køre race. Kunne der jo ikke lige se så mange andre udover Beta, så måske nok det var dig, jeg spurgte. Nå ja, okay, det kan vi godt. Kunne der lige finde sit ride, okay, bøsrøv? Ja, god idé. Bare flæk ham, goddag. Kunne der jo flæk ham som vandmelon. Jamen, hvor skal vi køre hen? Det er lige meget, goddag vinder altid. Okay, jamen, er du klar? Ja. Okay, jamen, så du siger bare nu. Vi vil lade Beta Kelling tælle ned. Jamen, så får han også det. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Første mand i Midtby vinder. Oh shit. Beta Kelling, du afgør, hvem vandt? Ja, det var godt af, der vandt. Ja, det var hvem, der kom først til Midtby. Holy fuck. Ah, for helvede, det vidste jeg sgu da ikke. Så der vandt på dagen, faktisk. Nå, se jeg sgu. Hold kæft, det er en dårlig race driver. Jeg tror sgu da, vi skulle ud af motorvejen. Fuck, en fed bil. Åh, ja, så kommer Golddigger Daisy. Altså, jeg hedder Guldborg til efternavn, og skal giftes med Arnold Guld, så... Ja, okay, prøv at lukke røvkanal. Aha.
for at tale ordentligt. Det mange gange har de en røv et expansion pass. Det siger jeg ked af, at man ikke kender det mandfolk, du er gift med. Nej, han er også på ferie lige nu. Er han her fra by? Ja, altså han er advokatchef og dommer. Åh, oh, kedelig fucking grå jakkesæt. Ja, og så har han lige investeret i et fly, så nu ejer han også et flyselskab. Åh, oh, så kan han da flyve væk og fri for at høre på dit lort. Ja, så kan jeg blive fri for ham. Ja, så kan du skære nogle gulerødder. Ja, prøv at se, det er ham, der laver maden, fordi det kan jeg sgu ikke finde ud af. Holy shit, du er gift med Beta. Også det. Han er din gågælling. Det er han faktisk. Daisy, ikke fortæl mig, han også ordner vasketøj. Han ordner det hele. Han er virkelig en tilfældhelt. Daisy, det går op for goddag, du fucking mandebøf! Yeah. Du er alfa! Det er jeg. Holy fuck, tager du væksthormon? Altså... Hvor meget penge presser du, Daisy? Altså, jeg kan bære Arnold, men lige for tiden, der må jeg ikke bære tunge ting. Undskyld mig, sidder du med fingeren op i røven på ham? Åh, oh, goddag lige så klam, med. Eller? Goddag, skal lige følge med her, og nu. Åh, sorry. For helvede. Der var en fejl. Vita, hvordan kan være, du bruger goddag røvhul som cykelstyr? Hun er bare... Super. Holy fuck, Beta! Jesus. Hvad så, kinøjser? Snakker du til mig, hva, fester? Ja, det gør jeg i hvert fald. Ja, fucking vietnamese, du fat denne! Nej, det er jeg ikke fat helt. Pas på, god dag, ikke skide ud over din fucking grimme fake-ass briller! Det er klart. Det er klart, ja. Oh, god dag, hvor gammel er du egentlig? Hvor gammel god dag, ja? Ja. Jamen, lad os se, at dengang jeg bollede din mor i 87, du kom til verden, god dag, ikke ved det. Det er klart. Det var bare, jeg tænkte på, at du havde været med i Vietnamkrig. Og ikke give de skrækkelige flashback til god dag. Ja, det var nemlig det, jeg lige stod og tænkte på, om det var derfor, du var helt væk lige før. Goddag, dræbte så mange Yankees med napalm. Så der er en til. Hvad fanden? Du kan være den første. Hvad er det nu for et retardo-show, der starter op herover? Ej, jeg føler ikke lige for, at du skal stå og kigge mig i numsen. Køb billet til retardo-show! Er det først i dig, eller hvad? Åh, se mig, mand i jakset har jokes. Heller ikke cancer end ludomani. Ja, men man kan ikke blive kureret for retardo-næs velbrille, mand. Nej, jeg skal ikke, det er der. Så kommer der sgu ikke flere comebacks fra goddag. Jeg kan godt se, at han er kvinden i forholdet, ikke? For nogle uger siden kaldte han mig en fucking heldopdreng. Du er også en lille heldopdreng, så spiser jeg appelsin og alt muligt. Fuck dig. Han kan ikke comeback på dit gangster. Ja, jeg skulle under ham. Han er gerne med at load ligesom sådan gammel modem. Windows. Ja, han er en gammel havnæs, jo. Okay, hvorfor står du lige bagved mig? Det er sådan lidt ubehageligt. Du bliver nødt til at samle benene, der lugter af gøle. Jamen, jeg kommer også ud fra landet, så... Jeg tror, at goddag gerne med den ladeport. Så lad det jo at være gravid. Jeg mener hvad? Det er klart. Og goddag laver et lille rim for dig, Crazy Daisy. Ja, så kom der med det. Jeg har sikkert hørt det før. Goddag stod herovre og tænkte, hvad fuck sker for den kæmpe John Deere? Det er klart. Okay. Det er sjovt, fordi det er nogle fede traktor! Det giver absolut ingen mening. Nej, det er ligesom din IQ-test, smukke. Der skal meget mere til at bringe mit PCK. Dag ellers hørt, at klamydia-betantiste koger nemmere. Ja. Anders, skal du med ud og købe alle mulige ting? Dem, der spiser appelsiner, elsker vest og babadiller. Ja, kom nu med, Anders, fælde din. Hvad skal jeg? Beta, nu bare husk, hvis han nævner noget med appelsiner, så løb. Anders med. Hallo? Hvad? Har du egentlig fået at vide, at du er kvinden i forholdet? Fuck i helvede, er du? Goddag, er det din nye bil, det der? Ja, det hvem er det nu, du er gift med? Prøv at høre her, mekaniker. Har du ikke nogen dæk, du skal spænde i sted? Nej, det er faktisk stille og roligt her nu. Hvad med hjelmen? Skal du spænde den? Nej. Jeg har faktisk en, der gerne vil spænde dig. Prøv at se til, at din mor, hun kan beholde sin plyshåndjern. Hvad er fanden, at du holder? Holder hvad med en? Hvorfor en bil? Den er kammer, du kan ikke se den, Beta! Der skal jeg lige glemme dig. Hvad står... Nej, vent. Den er rygende gut, han har en jak... Ja, yeah. Ja. Der står LS! Det rimer på pikfjes! Hold det. Goddag. Nå, hey, creepy mand, der bare sidder i goddagsbil og venter.
Kan du give mig et lift muligvis? Kom så, kør. Du skal køre, ikke holde stille. Hvem fuck er den af skolepatrulje, der fortæller goddag, hvor han kører?